Altså jeg er på Facebook et par gange om dagen. Altså jeg er godt nok mest på Facebook, men nogle gange så hænder det også på Snapchat. Jamen jeg er nok faktisk på Facebook næsten hver dag på et eller andet tidspunkt. Jeg er rimelig tit på Facebook. 5 gange om dagen. Jeg er på Facebook en gang om dagen. Jeg er på Facebook hver dag. Jeg er inde og tjekke en gang om dagen cirka hver dag. Altså jeg er på Facebook hver dag. Men jeg er ved at blive sådan lidt smule træt af, fordi jeg får lidt sådan spilanmodninger og sådan noget i mine notifikationer. Det er jeg ved at være lidt træt af, og så kan jeg bedre lige at være inde på Instagram og de andre sider, fordi at det er nogle lidt bedre ting, der bliver delt derinde. Jeg deler ikke sit noget på Facebook, fordi der er ikke rigtig noget at dele mere. Jamen jeg deler noget på Facebook en gang imellem. Jeg deler ikke så frygteligt tit billeder, fordi jeg tænker meget over, hvad for nogle billeder jeg har lyst til skal ligge ud på Facebook. Jeg deler på Facebook hver 3. måned, sådan cirka. Det er ikke så tit, jeg deler noget på Facebook. Jeg tror, jeg gør det en gang om måneden måske. Ikke så meget mere, som jeg har gjort en gang, fordi det var sådan, altså dengang, der var fuld af fantasi, og man var bare sådan lille, og man tænkte ikke over noget, når man delte noget, men nu der blev lidt mere moden, og så er man så ikke sådan, altså, så er det sådan lidt lige meget, og man har ikke så meget brug for det mere, som man havde dengang, og ja. Ja, jeg synes godt nok, de bruger for meget tid på de sociale medier her for tiden. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor de ikke bare går ud og spiller fodbold, eller dyrker noget mere sport, for eksempel. Det er jo lidt dumt, at man er på de sociale medier meget, fordi det er ikke sundt. Slet ikke for en. Jeg synes, nogle folk bruger for meget tid på de sociale medier, men det er ikke noget, jeg skal bestemme. Men nogen kan måske godt tænke over, hvor spændende det er, det de måske deler, og måske også, om de er til stede i det, de sidder i stedet for at have travlt med at lægge tingene på Facebook. Jeg synes jo, det er vigtigt, at man snakker sammen, i stedet for kun at sidde og snakke sammen på Facebook. Men hvor meget folk de egentlig bruger, det må jo være sådan lidt op til dem selv, hvad de har lyst til og hvad de har tid til. Nogle folk gør, men det er ikke alle. Ja, jeg synes, folk bruger for meget tid på de sociale medier, men jeg synes ikke selv, jeg bruger for meget tid på det. Nogle mennesker bruger for meget tid på de sociale medier. Det kommer an på, hvem man er. Nogle bruger jo mere tid end andre. Jeg synes ikke selv, jeg bruger for meget tid på de sociale medier. Jeg bruger måske 10 minutter om dagen, højst. Ja, altså, der er faktisk mange, der bruger meget tid på de sociale medier, og det er jo klart, fordi det er faktisk tidsfri, hvor man bare kan sidde lige og tjekke Facebook og Instagram og det der, og så, men på den anden side, så er det også meget asocialt.